Hang on. Let's go. I'll take from the other side. I don't think I'll get it. I don't think I have control. Is it the closest? Yes. I lied on my knees and I said, give me some water. Did you pray yet for the good? Yes. Så er vi alle sammen. Så sidder jeg her med et pragtfuldt eksemplar af en kudu efter en rigtig lang og hård jagtdag. Og vi startede jo alle sammen med at skulle finde den, og den var i bjergene, hvor Sean han startede med at se den oppe i toppen. Og Chris skulle så hjælpe mig op af bjergsiden, og det var ikke nemt. Absolut ikke. Det var en hård vej hele vejen deroppe af. Men vi kommer jo op til toppen, og der står den, og jeg er så forpustet, at jeg skal skyde. Og Chris siger, skyd, og siger, jeg kan ikke, jeg er forpustet. Og skyd, siger Chris, og jeg slipper en kugle, og jeg rammer også kuduen. Men den løber, og hvad hedder det, jeg er lidt i tvivl, om jeg selv rammer den, eller hvad, men Chris siger, den er der. Så vi må ringe efter Simon, som jo er den mand, der kan finde alt. Hvis ingen kan, så kan Simon. Og han hjælper jo også med at finde fodsporene og blodpletterne hele vejen igennem. Men det viser sig, at den er jo stadigvæk stærk, som en kudu nu er. Så vi render ud af, og vi får også Chris med til at tage sin rifle med, for det er vigtigt for os at få nedlagt den her kudu. Og vi ser den, og vi får skudt den igen, og det var simpelthen så lækkert. Så jeg vil sige tusind tak, Chris, og til dig også, Chris, for hjælpen.